Anna har 2 hjem. Hun bor både hos sin mor og hos sin far. Anna har en masse sedler af sin skoletaske med ting, hun skal huske. Lektier, der skal laves, fødselsdage, der skal fejres, og fodbold, der skal spilles. Alt det skal hun fortælle til sin mor og til sin far. Det er hun rigtig god til. Men det er svært for Annas far og mor at få overblik over alt det, Anna skal. Så de glemmer tit noget. Det er lidt ærgerligt, for Anna elsker at gå til fødselsdage og spille fodbold. Heldigvis har de fundet websiden 2hjem.dk. Her får de hjælp til at skabe overblik og huske på alt det, der sker i Annas liv. Så nu fejrer Anna en masse fødselsdage og scorer en mængde mål. 2hjem.dk. Deleforældrenes guide til hverdagen. Opret dig nu. Det koster ikke noget.